Lige når bare en anden, der har smadret flormelis ud med en AK. Det har jeg jo også. Cool. Okay, det er fint, det er fint. Okay. Nice, okay. Hvor er du dyrt, det der? Eller hvordan transition vi er ind? Er der coke på min telefon? Det er fint. Ej, vil du noget, I har samme telefon? Det er realistisk, ja. Det der. Det er realistisk. Kan man se alle telefonerne? Jeg er foran i helvede. Det ser ud som om, du har brugt det der før. Prøv at se fra. Nu skal vi ikke klippe, sådan her ud. For, skal vi ikke tæerne, skal vi linje? Du, det er dumb thick, det der linje der, jo. Hvad er det, du bliver over i? Jeg tager den op, hvis det er fordi det. Har du også taget coke før? Nej, det vil jeg ikke. Kan jeg gøre det? Jeg vil bare gerne lige break det op, det. Du bruger lige, lader lidt product placement i på hende. Candy time. Åh, du prøver dig, og hell yeah, det. Åh, kommer lige bare til FBA og sætter sig ind på sin fucking office, og så er der bare coke på hende. Godt. Okay, er I klar? Ibrahim! Hvordan transition vi med, at du går ind ad en hvid dør, så boom, så er du bare her? Men skal vi ikke lave en skal vi sige, du går med den der dør, så vi filmer direkte på den der dør? Jeg har faktisk optaget alt det her, så jeg vil gerne. Oh my fucking god.